De tre vigtigste ting, som jeg har fået med fra uddannelsen i optometri og synsvidenskab, det er, at jeg har fået en meget større faglig viden inden for det optometriske og det oftalmologiske felt. Jeg har fået mulighed for at spare med en masse andre medstuderende, som var mindst lige så nørdet og interesseret i fagligheden som jeg. Og den sidste ting, det er, at nu har jeg mulighed for at enten blive underviser, jeg har mulighed for noget forskning, mulighed for at blive ansat på øjenafdelingen eller i øjenklinikker eller syncentraler.